tekstur. Det her, det er en helt almindelig yoghurt natural. Det smager, som det smager. Det er relativt kedeligt at spise yoghurt, uanset om man har et lugttab eller ej, fordi af yoghurt, der sker ikke noget inde i munden. Det har en monoton sådan smagsfornemmelse. Det er bare blødt i blødt. Hvis man i stedet for sørger for, at der kommer noget andre konsistenser, noget som er sprødt, noget som er blødt, noget som er chewy, noget som er saftigt måske, så giver det en helt anden smagsfornemmelse, og det stimulerer hjernen på en helt anden måde. Christian, lav en lækker yoghurt til os med det her. Det vil jeg prøve. Altså man kan sige, når vi kokke, vi skal kreere en ret tit, så noget af det, vi jo tager udgangspunkt i, det er konsistenser. Og sådan madens fysiologi, den bærer jo på, at vi skal prøve at se, om vi kan ramme 3 konsistenser, så skulle det gerne blive nogenlunde succesfuldt. Og der skal vi have noget, der er blødt, det kunne være yoghurten. Så skal vi have noget, som er sprødt, det kunne være den her mysli, som jeg kommer på. Og så skal vi have noget, der er saftigt. Og det kan jo så både være æble, for den sags skyld. Det kan også være nogle blåbær. Så snart vi har det, så har vi fundamentet til en ret, som gerne skulle lykkes. Man kan også tage udgangspunkt i, for eksempel hvis man har noget med karry at gøre derhjemme, eller en karryret derhjemme, så hvis man for eksempel kommer lidt ristet kokos ovenpå, eller lidt mango, så får du også lidt mere saftigt, du får lidt mere sprødt ind i retten. Derved bliver du stimuleret mere end normalt. Der skal noget helt andet ind i munden her. Ja. Det er, du har knaset, du har blødheden, du har sådan fornemmelsen af sejhed og sådan noget, så det er en helt anden spisefornemmelse og en helt anden stimulation af hjernen i det her. Skide godt, ikke? Ja. Jamen det er nemlig skide godt, ikke? Fordi man kan sige, der er jo flere eksempler. Hvis vi bare går lidt ned ad den klassiske landevej i det danske husmorkøkken, så har vi jo også stegflæsk med persillesovs, som er sprød flæsk, det er saftige kartofler, det er blød persillesovs. Flæskesteg sandwich, ja, fuldstændig. Altså, alle har spist en flæskesteg sandwich. De få uheldige har også spist den, hvor svært ikke var sprøde. Det er heller ikke særlig fedt. Du har chips og guacamole. Chips og guacamole, ja, fuldstændig rigtigt. Og kylling i karry med lidt ristet kokos og mango ovenpå. Du kan også få lasagne med sprød salat og saftige plader. Altså på den måde kan vi jo fortsætte.